hvordan er det her? Hvorfor ligger vores emballage i komposten? Jamen det er da fordi, vi har fået 100% biologisk nedbrydeligt emballage. Så kan man bare smide den i komposten sammen med affald? Ned i komposten med den. Den kommer fra naturen og skal tilbage til naturen. Det lyder da ret fedt. Ja, vi er faktisk rigtig stolte af at kunne fortælle, at vi nu har 100% bio-nedbrydeligt emballage. Og det giver også en rigtig god mavefornemmelse at tilføje et ekstra klimavenligt element til vores produkt. Og så er vi jo de første i verden til at have 100% bio-nedbrydelig emballage. Med tryk. På karton.